Rikke? Hun kom. Jeg har revanche til sidst. Ja, der er hun. Ja. Så jeg ved, hvordan jeg skal slå dig. Pure luck. Lige præcis. Gode terninger. Så har været sportskøb. Jeg sad og ventede i går på, at Josef han skulle begynde at rulle fantastisk. Det gør han altid. Kom ikke. Jeg rullede bare rimelig godt. Ret tit. Men ikke det der fuldstændig. Jeg fandt ikke ud af, hvordan man skulle spille de jord altid. Nej. Det havde været en bane før i øvrigt. Ja. Så må jeg sige, at jeg var så overrasket. Jamen, han er rigtig fint. Hans ansigt faktisk. Men vi er bare flinke også herovre på Jylland. Gud så. Det er så glad, at jeg ikke spiller. Tænk så meget over det. Nej, sgu nok mere, når det går. Tænk på det der med de der brækker, der så viser der fire og et øje, og så gør et eller andet. Thank you.
tænke på den tosse, du møder. Så man ved aldrig. Good point. Ikke engang rullet. Nej, bare ikke noget. Så er det rullet fra vores. Så vil jeg gerne se en sekser. Jeg vil helst ikke se en sekser. Og den der. Så er det bare lige sådan til at se dig. Prøv at i hvert fald lidt tid. Læs den op for mig. 3-1. Meget gerne. Jeg er lige glad, hvor du er.
Hvad gør man, når man er professionel? Okay. Man læner sig op af held, når alt andet fejler. Jeg er også god til at sige det. Thank you.
Den anden får lige ud. 25 på de der sædler, der var 1 og 4. Ja, så du kunne lige lave tidslinjen for dig og sige, det er sgu langt. Så kan jeg godt lide, det er godt, jeg snart skal. Du går nu hjem og hælde, og du er tilbage igen med en helt et eller andet. Et eller andet. En lykketråd. Her. Men det er ikke bare ikke altid, man gider svare på dem. Når ikke man kan svare på de spørgsmål ved det brætspil der, så burde man spille noget andet ret hurtigt. Så nu er Rikke og jeg her. Jeg har også et spørgsmål, man skal have på et tidspunkt. Det venter jeg. Ja, gift, Rikke. Ja, ja. Du må spørge noget andet. Nå.
Og jeg skal lige koste 3. 3. 3. 3. Ja, lige så det kigger lige. Jeg lige skulle gerne se, hvordan han så ud af ham, jeg skulle have været. Ja. Prøv at se, om hun gad gå op. Så blev den løftet, og så karatehugget tilbage igen. Jeg tror ikke, man går det så meget. Man må gerne være i tvivl også. Så længe jeg ikke har slået herpå, så må jeg flytte frem og spørge det. Jeg har bare ikke sat den tilbage igen. Der var sgu da noget der. Det var det, jeg gerne ville. Jeg var til at gå fra anker. Det havde jeg ikke luret. Du hoppede lige i fjorden. Der fik du mig alligevel. Så jeg kunne komme ind på. Så det var lidt af en game changer. Vinderen får bare et enkelt point, og vi spiller som pulje med alle mod alle. Men der er penge til den endelige vinder. Vi kan spille, hvor Rikker tænker sig, at den
han skal gøre med. Ja. Det er heller være så godt. Og så er der sådan lidt, kan man nu få lov til at slå mig? Så er det sidste, der er jo så... Det gjorde du. Det var ret spændende. Ja, det bliver spændende. 22, 25, 23, og det er den der. De er rigtig fine. Tak for det. Er det ikke plastik? Det er det ikke sådan en form for carbonfiber eller noget andet mærke? Det er meget nemt at løfte. Det er behageligt at spille med de glider på brættet. Det er et ret populært bræt. Det er 20 år gammelt eller sådan noget. Det er det. Det kan der være 100 år. Brætspillet er helt godt. Tak for nu. Det var hyggeligt. Du er pænt, at jeg må kigge på. Vi ses. Bare tak. Bare jeg skal nok. Jeg ved, jeg giver ham bare lige lidt snor, ikke også? Sådan, så han er glad, at han føler sig sådan, vel tilpas af. Jeg tror, han er den ovenpå, ikke? Ja. Og så slår jeg til. Ja. Hej. Det var egentlig meningen, fordi jeg brugte til at blive på bedre. Men Ebeltoft er der, hvor vi lukker. Kunne vi, så vil man gerne. Ja, fint. Fik bad. Og mine forældre skal være ude af sommerhus. Du kom ind? Ja, det er første stop, der kommer. Var du bare? Så jeg er ude. Ej, jeg ville være ked af at sidde over dig. Ja. Jeg ville være ked af at miste de to der. Så får du din sove. Når man sidder og skubber det på bordet, så kan det godt. Ja, så kan det godt. Det var så lige... Hvorfor har du ikke splittet? Det må være en stor fejl. Jyderord er altid perspekt. Du har gjort to gange til det. Jeg har lært af Max. Du gjorde da også det første parti, da jeg åbnede på 2-1. Det var du også perspekt. Thank you.
Du gider ikke engang at gøre mig. Jeg tager mig vindspillet. Ja, okay. Du er meget ambitiøs. Men ikke desto mindre muligt. Ja. Ja, den tror du får. Det tror jeg nok. Jeg håber på dig. Det bliver faktisk så 6 han går. Og så er der 3 her, der sidder der.
6. Ja, kan du godt få det her. Så er der de andre, de er også mange. Ja, det er jo sådan. Nej. Du har det.
Det er rimelig en, skal jeg se. Så er det nok 3 pips. Så er jeg klar.
du godt give noget skud. Jeg skal spille ringe. Ja, hvis du skal give skud nu, så skal du. Jeg skal bare finde noget lort. Lige nu, der fører han med 8-7. Thank you.
Det er det. Det var vel nok ærgerligt. Så har jeg stået med lidt strimlet punkter mod det der. Jeg spiser bedre.
Det var jeg glad for. Du har noget at skyde på. Ja. Jeg ruller den op, pas 3. Pas på, hvad du gør. Ja. Thank you.
Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg får dig ved, men på kæden ser det ikke så godt ud. Thank you.
Ja. Jeg skal jo gå næste gang, så godt. Vi skal bare være glade for at vinde spillet. Det er det, vi skal gøre. Der er Josef, vi spillede meget hurtigt, begge to. Altså, ja. Yeah. Jeg spillede 3,5. Så. Okay. Yeah. Mit mål er at spille 4 hele vejen. Det er sådan noget, det virker meget godt for mig. Ja, simpelthen ikke. Det er simpelthen bare din ring. Jeg ved godt, du vil lige gå foran det ræs. Det ser bare forfærdeligt, men jeg er nødt til at... Jamen, jeg ved det. Jeg er nødt til at doppe. Det er lige pludselig, at jeg rammer dig, som stadig foran det ræs. Ja. Nu vil jeg gerne ramme dig, tænker jeg. Nu er du så meget foran, så er du ikke. Den der tror jeg også. Stop, du skal meget pænt ud af pænt, må man sige. Så det vil jeg også gerne have. Ja. Og noget andet. Det er vel også okay. Ja, jeg håber, du kan huske klokken 6. Øj. Joggertid. Det gjorde du da bare ikke, det der. Lad os det. Så kom du til dig. Nej. Sent.
ikke også det værste, når folk de hylder uden at vide, ja, at de er faktisk på ingen måde uheldige. Ja. Jeg så det lidt i går, vil jeg sige. Ja, det vil jeg godt tro. Heldig, jeg må simpelthen nævne det. Men så skulle du have slået noget andet, ikke? Ja, jeg skulle have spillet noget andet, hvis jeg havde set det. Nå, kom så. Karsten Brink. Øj, jeg sagde ikke så landet hurtigt. Det er ikke sent, kom derfra. Kom den derfra? Ja, det var 5 og 6. Ja, så spiller jeg det der. Det tror jeg godt spillet. Så prøver vi ikke nærmere. Thank you.
Sætte dig lidt bagud her. Jeg venter, du danser. Altså, det sker det. Rigtig, rigtig gode sandwich. Ja. Jeg kan ikke selv at spise, men jeg prøver godt at få det lige at plukke en sandwich. Ja, men det er sgu stadig. Kost for et stjerneskud og en kæmpe tartelet. Kæmpe, det er sådan en stor. Ja. En gryde kom ind, der er lavet af dig. Den kan man ikke flytte. Den kan man ikke flytte.
han heller måtte godt finde. Eller en trækker. Med noget sex på, som man siger. Er det godt for dig, at du får med at tage det? Ja, lige præcis. Åh, hvis bare jeg vidste om du to. Og jeg passer. Ja, det siger du. Men du snyder mig. Hvorfor vil du gerne vide, at jeg tager? Fordi... Du vil ikke lade vide, hvad du slår. Nej. Jeg vil gerne have gammel. Jeg sidder til, at man pænder favorit. Ja. Det tror jeg, ja. Det er sådan noget, der jeg ikke tager spil. Du spiller den her over? Nej, det ved jeg ikke, men jeg... Så dør man alligevel. Ja. Her der har jeg altså... Her kan jeg bare... Du kan hit, og du kan hit, og du kan hit. Og jeg er ligeglad. Så længe du får en femmer. Det er først, når du får en femmer, der bliver underkøbet. Og hvis jeg rammer et eller andet, og du kommer ind på den skævret. Vil jeg egentlig gerne have det ind på nettet der? Jeg er lige så glad for, at jeg også havde sex om. Jeg har også. Ja. Yes, for det. Fem for det. Nej, der var en to. Det er det, vi kan lide. Vi kan mærke til, at jeg slår femmer hele tiden. Du slår ikke nogen. Ja. Nogle gange lidt, man lægger mærke til sådan nogle lidt syge ting. Og jeg vælger den der. Ja, du har lært noget. Ja. Ej, du er sådan en konflikt sexerne, hva'? Ja, det var faktisk ret stort. Det kan jeg ikke gøre et stykke tid. Nu vil jeg gerne skulle sexere hele tiden. Det er bare ikke så tit, man gør det. Ej, og så havde vi også en femmer der. Du er simpelthen genial. Så. Så er den sexer igen. Altså ikke 6-3. Det er så mærkeligt. Det var en mærkelig 6'er. 1, 2. 3. Så det var nu 4. Så det var 5. Så det var 5. Og 6'er, det er jo... Altså, de er mange, mange point der. Ja, det er de. Mange point der. Tak. Oh, du var en vane. Ja. Sikkert også miscues alt muligt. Jeg synes begge to, vi så godt ud på skift. Du er så bedst. Tak. Også med brænden. Tak. De to. Kom så. Ikke så noget, som man siger. Se, de passer fem af det. Man holder øje ved Jylland. Ja. Du har simpelthen lært, du skal ikke splitte i. Og slet ikke på 4-2. Jeg skal bare blive tilbage. Så cruncher du stille og roligt, og så dobler jeg på et eller andet. Så taber jeg. Nå nej, den vandt jeg alligevel. Så. Det må være på 4. Thank you.
gøre på Café Campus. Alt kan lade sig gøre på Campus, ikke også? Ja. Lars kan ikke sætte begrænsninger. Vi gør sådan det. Nå, hvad har jeg rodet mig ud i? Tiden vise. Hvorfor? Det er ikke så vigtigt, at jeg ruller. Det er vigtigt, at hvad du ruller. Ja. Der er kraften af fire der. Siger et hit og en dans, og så er det overstået. Ved du mere? Jeg skal jo give skud over. Jeg giver 83 skud, det er ikke så. Det er 13 år. Ja. Smed du den væk? Så må jeg tage ind i 12 andre, 11 andre. Det er sådan en der. Nej. Det var det faktisk med. Det var bare snak. Det er du også god til. Prøv at jeg hygger mig. Oh. Vent til stille. Du vil gerne vide, hvad jeg ruller først. Jeg tager, du får lige lov. Jamen, det er jo det samme. Det er ikke mindst det markede endnu, så meget kan jeg sige. Det er altså rullet mere potent. Nå, nå. Sådan noget skal man ikke sige til mig. Så er der vist lidt bakke. Skal det være? Selvfølgelig. Jeg skulle være kære, hvis ikke jeg får lov at misse et skud mere. Kom så. Den syge, den gør mund. Det bliver den endnu syge, den var før. Og især nu. Du har alligevel 3, 6, 9. Og så er jeg rolig. Så er jeg rolig. 2, 1. Jeg har droppet gammeren, så du siger bare, når du ikke tror, du kan nå det længere. Jeg vil have lov til at finde brik af, så tager jeg rundt for det. Brik per 6. Det hvor vi tager et spil mere, og så kigger vi på en LP. Ja. Thank you.
jeg ikke at sige det. Men det sidder ikke dobbelt først. Skulle jeg lige bruge et par sekunder på at se. Ja, det er vigtigt, at du løber tør for andre muligheder. Det havde været sjovt, hvis det havde været en 6... Hvad er en 6? Ja, 6-2. Nu tror jeg faktisk, jeg gør det der. Så slår jeg sgu nok plads 5. Så jeg højere over 1 dobbelt først. Det virker som en dårlig dobbelt. Annelise, hun havde postet det på Facebook. Ja, vi var lige og så. Hvorfor har han fået en dag? Og flat faldt ned i dag. Og hvem har valgt af mig? Ja, det kan jeg kraftigt huske. Nu skal jeg koncentrere mig om det her. 4-1.
selv, hvis man ikke der. Så skal man bare glæde sig over, at man kommer derud. Lidt respekt har du da. Så har du spillet den der lidt hurtigere. Ja, det tror jeg også. Åh, oh, nå. Ikke græde over spildt med drik. Det kunne have været øl. Ja. Jeg føler ligesom, at jeg kan mærke, der er on my nange. Så længe jeg ikke kan noget, så skal det ikke være løs. Thank you.
Derfra. Ja. Du havde pas 4, hvor du havde 3 her. Ja. Skulle du bare tage de 2 der? Ja. Jeg er ligeglad. Ja, ja. Første gang. Ja. Nu lægge den 4 for dig. Så får du også nok spilletræk. Sådan noget spiller vi ikke med.
sådan en der først. Ja, det er den hjemme. Ja. Og spørgsmålet er, om jeg skal bruge den sådan der. Eller sådan der. 2, 6, 3, 5. Ved du hvad? Du skal op og præstere noget. Det er jeg glad for, at du også synes. 2-1. Nej, det står ikke i præstationshåndbogen. 4-3 måske. Nu har du kun noget tid på den farve. Øj. Nå. Den tror jeg ikke, jeg skal ikke ringe. Bare fag, hvad håber den overhovedet. 7. Ja, 9-13 stod der. 9-13. Har du stået 9? Ja. Okay. For det skrev jeg til Heidi. Det var da hun skrev, at du var... Hvad var det? Hvor? Hvor før? Ja, en år. En år. Ja. Det hedder allermest. Det er dem, der piver, og så vinder alligevel. Ja. Det er simpelthen... Jeg kan ikke med det. Nej, det duer sgu ikke på mig. Nej. Men det går ikke. Jeg synes, jeg er træls. Der skal forskellige måder at pive på, det er klart. Ja. Det skal være ved charme i, så kan man leve med det. Så også, ja. Spiser det her? Ja.
så er det et klart pas. Ja. Et sandwichpas. Et sandwichpas. Bare sæt det i orden, tak. Det ser godt ud. Tak for det. Tak for det. Er du klar? Ja, ja, nej, nej. Du fører det. Ja. Er det bare lige her, vi sidder og nu her til videre? Ja, vi ser det. Det er godt. Men hvad skal du ikke? Snak om mig. Kan du klare det? Så skal du resocere også. Ja. Ja, det tror jeg. Jeg bliver nervøs, hva'? Nu skal vi slå det samme. Kom så med en fire. Ej. Er du godt med at så kom med den nu. Ja, per 6'er. Det kunne være dejligt. Ja. Jeg tager den ikke. Tror den er god? Ja. Nu har jeg prøvet så mange gange for barn at rulle pas 2 eller 4. Det er ikke lykkedes. Der kommer den sgu nok heller ikke næste gang. Nej. Prøver du også? Det virker ikke. Jeg har prøvet. 6-1, 6-1. Det virker ikke. Se. Der er 2 hurtige point. Ja. Jeg prøvede forgæves at kæmpe en gang hver. Det kunne ikke.
det så da meget godt ud, det der. Det må man sige. Det er næsten bedre end sex før. Det er så også meget godt. Prime mod prime. Der er ikke nogen, der må flytte i dag. Kræften ikke lovs, det gælder mig altså. Er du blevet forkyldet, ikke? Ja. Du skal bare tænde dig også, hvis du er det. Ja, ja. Nå. Ej, det er fordi, jeg græder. Fordi jeg er så ked af, at jeg ikke har vundet endnu. Ja, jeg kan også stå. Også uheldigt. Og det er derfor, jeg gerne vil have den. Hvis du har ud, vil jeg have noget andet. Det er sgu ikke billigt. Det var ikke godt. Jeg tager lige den der først. Thank you.
og hit, eller? Der er for mange gamle. Og alle de der numre der, der giver skud alligevel. Ja, ja. Jeg er faktisk favorit til at få skud til jer. Jeg tager sgu den chance. Nu vil du godt. Nu vil jeg godt. Og jeg vil også godt. Og jeg vil stadigvæk godt. Ja, hvis du havde ramt nu, så havde det lige pludselig været. Ja, så havde jeg skudt, tror jeg. Men jeg skal også ud. Kom nu. Den har bare kørt hele tiden over, hvis vi ikke har stoppet den. Jeg synes, jeg der er vist ikke nogen af os, der dør på tid. Det er ikke sket for mig nogensinde. Yeah.
Det er ikke sjovt at slå en 6'er. Det er ikke en fejl, der er 5'er nu. Ah. Så skal jeg slå meget lavt, så jeg kan komme knæ på mig. Ja, 3 tror jeg. Det ventede du lige med. Nu tror jeg ikke, den går længere. Ja, det gør det. Nå. Der skal ikke meget til, sådan en skår hedder. Du kan godt ramme den der. Nej.
Jo, for det er der skud, ikke? Jo. Jeg ved ikke, hvad man kender med i Tyskland, fordi det er jo store
Jeg sidder også og venter og spændt på, om der er noget nyt, jeg skal lære. Ja, man skal aldrig gøre det samme. 6-5, 6-5. 3 kommer der bag. Hvis der var omvendt, så... Sikker på, at du ikke vil have en pause? Ja. Hurtigt, så serverer du nok. Ja, ja. Så rulle 6-5 igen, så giver det mening. Nej. Lige pludselig så har jeg brugt den jo. Tramme ruskarne. Ja. Thank you.
Kom den ud. Ja. Det tror jeg. Så er det farligt. At gå, eller? Skruebriller, så kan man ikke sige noget. Nej. Sender jeg lyset igen nu? Nej, nej, det tager lidt af det skarpe. Det er meget gode øjne. Det er især nogle gange. Men ikke så døde som inden, så jeg kan også godt løbe. Det ligner sådan et 50-50 ting. Det er det. Thank you.
tæller lige før jeg ruller videre. Positionelle ting, godt kan lide. Ej, det ser tyndt ud. Der mangler et eller andet. Ja, lige hvad der er. Der mangler et eller andet. En udvikling.
Var det dobbelt fire, du fik, din bandit? Du må også gerne få det. Sådan skal det høre i dag. Det gider jeg ikke. Det du ikke gider, det er at sidde og lægge sollys over til vores kamera. Og så er du nærmest ligeglad med, om du synes, det er tæk eller et bas. Fortæl dig noget, hvis I må tage om de her. Ikke som gift, mand. En single mand. Ikke på børnene i hvert fald. Nå. Nu kommer det igen. Kommer det igen. Ja, det er på det, som dobbler du ved først. Ja. Det var nøjes. Det er liggende over. Ja. Jeg ved, om jeg får smæk for det der. Nej, det er godt spillet faktisk. I ser. Ja. Altså den maske over, der er det der. Ja. Der sad jeg jo dobbelt hos hende, og det er måske det, jeg kigger lidt på. Og så sådan noget push for netten, så misser den. Det er misser. Og så fire misser. Ja. Kun fordi man er grådig, sidder man og kigger på. Det er godt nok, at man kan huske at spille det. Jeg må kigge den røg. Den ser lækker ud. Du ikke slå 2 eller 3. Men du er med igen, ikke? Nej. Absolut ikke. Ja, jo, men... Ej! Jeg vil godt kunne sige... Se, nu kommer de der spilser, jeg laver fejl i. Godt. Ja! Jeg synes bare, det her ser helt andet af, mand. Tæske ligger der. Jeg kan ikke forandre, at det er godt. Måske faktisk. Det gør det sgu. Det er godt. Ah, det vil jeg faktisk ikke sige. Altså på optagelsen.
dobbelt i dig i hvert fald ikke. Det ser mærkeligt ud. Ja. Jeg tager faktisk med, at bare kommer ind med to. Ja. Du dobbelt i dig ikke. Jeg må lige se, at jeg lige kommer til at lide. Ja, det er lidt sent. Det står det, du tænker. 6 kroner. Jeg har bare jeg var faktisk lige ved at se en plan for vennene her. Du ser en billede til Heidi. Nej, det ved jeg ikke, fordi jeg skal ikke tænke sådan noget, som helst er heroppe til. Jeg følger et bidrag fra det her. Jeg håber det bedste. Ja. Ja, du ved, bare skal til at køre lidt for mig. Ja, hvis jeg kunne få dig dernede, hvis jeg så kunne komme til at prime og fire mand ved kant og... Bare en enkelt sekser ud i de 5 gange, ja. Hvor du ikke slår en sekser. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal med den her. Hvor du har slået hjemme, hvor du ikke har slået hjemme. Ja, nu kommer der et bud, kan jeg se. Jamen det gør der jo. Men spørgsmålet er bare, hvor dybt jeg ved den. Du kan lige have 2 mand, altså. Det er noget værd. Jeg spiller 6 for mig hit, eller ikke? Jo. Nu starter blitzen. Det er som Måns Knudsen kalder det. Orkaner blitzen. Han skal håne folk. Det er sådan en, man ved faktisk ikke, hvad der er rigtigt. Man følger sådan nogle instinkter. Du tænker sikkert, at det hele er rådet alligevel. Jo flere får, jo bedre. Så kan du lave prime og alt muligt. Jeg ved ikke, om jeg skal hente det, hvis jeg får 6-4 eller 6-3 eller 6. 6-4, der kan du have. 6-2. Nej, jeg kan bare sige 6-4. Det lyder også helt gang. Er man overlænde på sådan en? Det er man vel ikke. Det tror jeg, man kan. Das
meget bedre. Jeg sidder og tænker, hvor vi ikke har passet den ord. Det er politisk. Nu gik det jo værst tænkeligt. Så det er svært at ikke have følelse med. Så vi kan slippe en af dem ud. Det er sjovt at prøve at lege sådan med mig.
for meget. Nej da. Kæft, det er fortjent, men det er lige meget nu. Vi spiller ikke med fortjent. Du har opbygget på 10 her. Så vil to ikke være rimeligt. Hvis jeg spillede rigtigt det parti her, så kan jeg selvfølgelig. Det er umuligt at vide, hvad computeren tænker her. Skal man lige prime dig lidt? Ej, det er uhyggeligt. Uhyggeligt. Det er jo to, jeg spillede, ikke? Jo, jeg var to. Jeg får dem tilbage igen. Ja. Ej, det var altså ikke færdigt der. Nej, jeg er ikke ramt noget. Jeg er enig. Oi. Det er ikke lige så gør det. Thank you.